Det her det er videoaflevering 5 om atomfysik på KVUC Flex. Vi kan se her, at vi har protoner og neutroner som kerne i Bohrs model. Og så har vi sådan forskellige energiniveauer rundt om kernen, som vi kalder stationære tilstanden. Og så har vi inderst inden grundtilstanden, og derefter de forskellige stationære tilstande som 1, 2, 3. Jo længere ud fra kernen den blå elektron her befinder sig, jo større er energien. Det kan man også se med for eksempel her, hvor stor hastigheden er med cirklen kører rundt. Elektronen den bevæger sig så fra stationær tilstand til stationær tilstand ved at absorbere eller afsende fotoner. Og afsendelsen kan fx ske gennem afsendelsen af fotoner kan ske ved stråling for eksempel. Så har vi også absorption spektrum og emissionsspektrum. Emission og absorption, det er forskellige slags lys, kan vi se her. Men absorption, det er sådan det lys, der absorberes gennem fotonen. Og emission, det er ligesom det lys, der afgives gennem fotonen, der frigives fra elektronen. Vi kan se her, hvis vi sætter elektronen til at gå ud i tredje bane, så forsvinder der noget lys heroppe, der bliver absorberet af elektronen. Og hvis vi sætter den tilbage her, så kan vi se, at der afsendes det samme stråling hernede. Og hvis vi sætter den ud til f.eks. 4 var det vist, tror jeg. Så forsvinder det grønne heroppe i det synlige spektrum. Hvis vi sætter den ned her, der skulle gerne komme noget grønt lys og noget, der bliver udsendt. Vi kan se, at vi har fået noget mere udsendt stråling hernede fra. Så det er altså det, der bliver udsendt gennem stråling. Og de her spektrummer, de går fra ultraviolet stråling til synlig stråling, eller lys hedder det, til infrarødt lys. Og vi kan så kun se det her spektrum, som er et bestemt antal nanometer per bølgelængde.